Velkommen til Helselaboratoriet. Mit navn er Jean-Baptiste. Vi har i mange år forsket i naturlige kosmetikprodukter og har nu fundet den perfekte formel til ansigtets optimale fugtbalance og spændstighed. Vi har samlet de bedste og mest nærende stoffer fra appelsinen. Ja, selv skralden er fuld af vitaminer. Der går hele 4 fuldmodne økologiske appelsiner til 1 bøtte L'Orange sekundansigtsmaske. Påfør L'Orange. Lad den virke 10 sekunder. Skyl af. Ud af 10 personer har 96% oplevet ekstreme, opløftende resultater. Her i Helselaboratoriet anser vi L'Orange for det bedste inden for ansigtspleje. Det er det bedste. For dig. Og mig. Og mig. Og mig. L'Orange. Pascal Lavaubier. Advarsel. L'Orange indeholder alle E-stoffer i hele verden.